For nogle år siden, der arbejdede jeg med unge, som allerede var afhængige af rusmidler, altså behandling. Når man først har udviklet afhængighed, så er det svært at komme ud af den, og man hænger sådan set på den resten af livet. Så jeg begyndte at tænke, hvis vi på en eller anden måde kunne komme ind noget før, og forhindre, at de bliver afhængige. Så det kastede jeg mig ud i. Rusmiddelpolitik og handleplaner er vigtigt, fordi vi gennem rusmiddelpolitikken og handleplanerne definerer rammerne. Må jeg forstyrre dig et øjeblik? Jeg synes, det er godt, at man sætter fokus på det. Og det fungerer fint? Ja, det synes jeg. Når man skal i gang med at lave en rusmiddelpolitik, er det en rigtig god idé at have en fælles virkelighed og et fælles fundament for indsatsen. Og der valgte vi i Skive at gå ud og lave en stor online undersøgelse med 1600 elever på alle ungdomsuddannelser. Det handler om jeres forbrug af has og jeres holdninger til has. Så vi fik en ret god idé om, hvordan virkeligheden så ud, hvor det var, der var et problem, og hvad det var, der var et problem. Nu må jeg sige til, hvis der er nogen, der skal have noget hjælp til at udfylde spørgeskemaet. Hvis der er et eller andet, I er i tvivl om, ikke? Undersøgelsen dannede basis for at have en fælles virkelighed i forhold til at lave rusmiddelpolitikken. Jeg tror, man skal ikke undervurdere det der med, hvor meget rammerne betyder. Hej, det her det er vores rusmiddelpolitik. Ja. Så det er handleplanen hernede. Må jeg forstyrre dig et øjeblik? Vi kan ændre folks vaner ved at ændre på rammerne. I projektet i Skive Kommune valgte vi at lave en projektgruppe, og det er jeg rigtig glad for, at vi gjorde. Fordi projektgruppen det blev ligesom kernen i forhold til projektet. I projektgruppen der sad der en repræsentant fra hver ungdomsuddannelse og nogle relevante repræsentanter fra kommunen. På tredje år der har vi diskuteret meget, fordi det bliver meget sådan en druktur. Sådan, eller sådan et beach bare med skolen. Så vi satte os simpelthen ned ved et bord og begyndte at tale om, hvad skal der stå i den her rusmiddelpolitik? Hvad er det for nogle ord, vi vil bruge? Og hvad er det for nogle sætninger, der skal stå der? For eksempel så var der meget forskellige forståelser af, hvad misbrug egentlig var. Nogle mente, at det var misbrug, bare man røg en enkelt joint. Andre mente nærmest, at man skulle ryge has hver dag for at have et misbrug. Men processen er rigtig vigtig, når man laver en rusmiddelpolitik. Fordi det er gennem den proces, at man får et fælles sprog. Helt konkret så har vi taget et initiativ, hvor vi beder lærerne om at forholde sig til hver enkelt elev. Vi kalder det et bekymringsbarometer. Hvis man sætter et 0, så er der ingen bekymring. Så går man bare videre. Har man en elev, hvor man tænker, at der er et eller andet her, jeg er en lille smule nervøs for denne her elev, så sætter man et tal. Og når man har sat et tal, så forpligter man sig på at holde øje med denne her elev i løbet af de næste 30 dage, og så komme med en konklusion. Hvis man sætter et 2-tal, så er det fordi, at man har en konkret bekymring. Så er man ikke i tvivl, og så træder handleplanen egentlig i kraft. Så noget så enkelt, som at sætte et tal ud for hver enkelt elev, det kan faktisk gøre en forskel og være starten på, at man handler som lærer.